duft. Ja, du sidder og tænker, hvordan gør de det? Nu skal jeg fortælle dig det. Det er sådan, at du skal sætte dig lidt tættere på din tv-skærm. Der. Og så gør du det der, at når der kommer noget fræk, som vi har lyst til at lugte til, så vil du høre den her lyd. Ja. Så lægger du næsen op på skærmen, og så gør du det. Og så kan du dufte en lille seksuel ting. Og det skal vi til i gang med nu, så lad os komme i gang med noget duft-tv. Bjarne, kom. Bjarne Goldbæk, vi skal lave duft-tv, og du kan godt gøre dig klar. Jeg vil jo nu godt lige have haft lidt mere ikke nu. Forberedelsestid. Vi skal til i gang nu. Det er gået meget hurtigt. Bjarne, vi skal i gang nu. Du har vidst det siden kl. 8 i morges. Sæt dig ned, og så gør vi klar til duft-tv. Og det er altså nu, du skal rykke lidt tættere på skærmen, og så begynder det at blive... Nu bliver det æggende, Bjarne Goldbæk. Nå da. Ja. Så hvis vi er ved at være klar, og du er klar til at lave duftene. Du står for duftene nu. Det er gået meget hurtigt, men... Jeg tror, du er klar. Ja. Godt. Så begynder der at blive en show for dig. Er du klar? Så siger vi... Hun lagde sig på sengen, rullede rundt, så hun kom til at ligge og stritte med enden. Nej, Bjarne, hvad er det der? Det er en LPR nu. Hvad fanden laver du? Hvad laver du? Ja, hvad? Der er der ikke nogen, der lugter af LPR ud af røven. Jo da. Nej, der er sgu da ikke. Det der er åndssvagt. Det er der da. Nej, der er ikke. Det er nu værd. Det ved jeg da. Gå væk med den. Vi gør det igen. Frem til skærmen. Åbn de nasale gange. Og så siger vi... Hun tog sine fingre og lod dem åbne sit lyserøde skød. Nej, for fanden, Bjarne! Hvad laver du? Nej, ikke pæren! Gå ikke pæren! Jeg kan ikke tåle den pære. Hvad er det? Svinekød? Svinekød og en elpære? Hvem fanden lugter af svinekød og elpære ud af skrevet? Det er der mange, der gør. Nej, der er der ikke en eneste. Nævn 80. Der er der ikke nogen, der lugter af det. Der vil jeg nu godt lige have haft lidt mere forberedelsestid. Okay, ved du, så går over og forbered dig nu. Vi gør det senere. Så forbered dig. Ikke? Det var altid et dejligt program. Jamen, det er et skide godt program, og vi er bare så super glade for det. Det var frækt det der. Kan jeg sige som det er, det pigede mig, det der. Hold da kæft. Jeg må indrømme det overfor jer. Jeg har reageret penis nu. Jeg har bare sådan lyst til lige nu at åbne mine bukser og så røre ved penis. Bjarne! Så lugter min penis jo ikke.